Du skal gå til e-sport i Frederikshund e-sport, fordi det er her, du møder alle de andre, som også har lyst til at spille det spil, du vil spille. Og I bliver meget bedre, når I spiller sammen, træner sammen, kan call-outs, kan execute og have alle aftalerne på plads.